Undskyld, jeg træffer vel ikke 16? Jo. Jeg skulle sige, at jeg skulle komme på natmanøver, eller sådan noget. På natmanøver? Ja, tak. Det kan vist ikke passe. Nej. Hvorfor ikke det? Det ved jeg alt om. Kom heller indenfor. Ja, det er altså 15... Det er altså 11, 12, 13, 14, 15, 17. Det er mine kammerater. Det troede jeg i hvert fald. Til tjeneste. Tak. Nu rolig, drenge. Rolig. Til tjeneste. Det kan godt spille. Det kan jeg også. Du er en usædvanlig dejlig pige. God cigar. Et perfekt eksemplar. Gør mig varm, hvis bare der, som er en larm, du er en usædvanlig dejlig pige. Jeg elsker dig. Melder herr Obersten, at vi morer os. Ja, det hører jeg.